Velkommen til kanalen. Jeg hedder Kai. Og jeg hedder Tim, og vi er... Treasure Hunters. Vi vil godt dele vores lille tur på søen af den 6. juli, Ja. hvor vi var så heldige, skråstreget uheldige, at få en lille granat på magneten. Ja. Og det viser sig så, at det er en tysk panserværnsraket, som man kalder en Panzerfaust. Det starter egentlig meget stille og roligt med, at vi magnetfisker og finder det sædvanlige gryde og fiskegrej. Potter og pander. Og... Ja, det er det, man nu plejer at finde ude i den danske natur. Fordelen ved, at vi, når vi fisker fra båden af, så kan vi egentlig pilke med magneten. I stedet for at vi kaster den ud, så pilker vi med den, eller vi trækker den efter os i båden. Ja, så kan vi godt komme lidt længere ud end de der 25 meter. Ja, vi kan komme betydeligt længere ud. Nu, den dag her, der er vi cirka 40-50 meter ude på bredden af. Ja. Eller fra kanten. Ja. Og skide godt vejr. Fuglene synger. Alt var godt. Vi får så den her famøse granat på magneten. Vi tager så den beslutning, at vi sejler ind til kanten igen. Plopper den stille og roligt i vand først. Ja, plopper den i vandet. Giver den fuld line, de der knap 25 meter line. Søen den er mellem 6 og 8 meter dyb på det dybeste sted. Ja. Og så trækker vi stille og roligt granaten ind til kanten. Her kan I se, der står vi lige eller der står jeg lige og stresser af en gang, fordi jeg synes ikke, altså når man fisker fra kanten af, så er det en ting, men når man er i en båd, så er du meget tæt på, det er meget intimt i anførselstegn. Ja. Fordi man kan ikke bare løbe sin vej. Du er i en båd med en granat. Med en granat. Godt. Vi kommer så ind til land. Og man kan tydeligt se, at der er en, der er en lille smule... lidt presset. Op at køre. Ja. Jo, men man ved jo heller ikke, hvad fanden det er, man har med at gøre. Nej, men så handler det jo også om, at vi ved ikke, hvad det næste forløb er. Fordi på det tidspunkt, der har vi ikke ringet til politiet endnu. Nej. Nej, den ligger jo... Den ligger de der 25 meter ude i vandet på cirka 6 meters dybde. Vi får så ringet til politiet og fortæller dem, at vi har fundet en genstand, som rigtig meget ligner en granat. Ja. Politiet beder os om at trække den til land. Og tage billede af den. Og tage et billede af den og sende det på en mail tilbage. Hverken jeg eller Tim var super pjattet med tanken om at skulle hive den op hive den op af vandet og stå og dingle med den i luften. Dingle med den. Tag et billede. Ja. Så heldigvis har Tim sin drone med, som han flyver ned en 1,5-2 meter over den. 2 meter, cirka 2 meter over. Ja. Hvor jeg så får taget nogle billeder af den, som vi så kan sende til politiet. Ja. Og så går der kvarter, tror jeg. Så ringer politiet tilbage. Ja, så ringer de tilbage. Ja, og siger, at det er rigtigt nok. Den er god nok. Den er god nok. Den er dårlig. Ja. Det er godt, den er dårlig. Og det der så er sådan lidt, man kan undre sig lidt over, det er, så beder de os faktisk om at køre fra stedet. Det blev vi lige enige om, men det gør vi ikke. Nej, det var der ingen af os, der var trygge ved, fordi at det, hvor den lå, kunne man se lige dernede. Man vil kunne se 20 meter reb ligge i vandkanten, og det var vi ikke trygge ved, fordi at for det første er det en granat, og plus at det er jo en magnet. Ja. Ja, man ved jo ikke, hvem der kommer forbi bagefter. Man ved ikke, hvem der kommer forbi. Det er et meget populært hundeluftested. Ja, hundeluftested, cykelture og fiskested. Ja. Så vi aftaler med politiet. Jeg bliver der, indtil politiet kommer. De kommer så cirka en time efter, vi har ringet til dem, og spærrer området af. Og så man kan se på videoklippet, jamen så var det meget Storm P-afspæring, de fik lavet. Det var lige nogle træpæle, der blev banket i vandet, og så blev der lige spærret af med minibånd. Ja, det her det er ikke gået til. Nej,
Men de var super flinke, og meget nemmere at snakke med og sådan nogle ting, og der var ikke noget ondt i det. Der går så cirka en halv time, så kører vi alle sammen fra stedet. Og så har jeg egentlig ikke skænket det med en tanke, for vi får at vide, at Bombe eller EOD har ikke tid den dag, fordi det er ret sent på eftermiddagen. Ja. Og politiet ved ingenting. De har ikke noget med EOD at gøre som sådan, andet end at de giver dem besked om, at der er fundet noget. Næste dag, omkring ved middagstid, der bliver jeg kaldt op af EOD. Så politiet har åbenbart givet mine telefonnummer til EOD. De ringer så 5:15 og siger, nu er de landet i Nordborg. Ja. Jeg kører ud og mødes med dem. Og jeg kører ned til søen og smider dronen i luften. Vi fik jo lov til at filme dem. Ja, det skal vi huske at sige. Vi spurgte om lov til at filme dem. Og det har vi gjort under hele videoen. Vi har spurgt om tilladelse og lov til at filme dem. Så længe at, det samme gælder politiet også. Så længe man ikke kunne se deres ansigter, så var det helt fint. Så var det helt fint, ja. Og man ikke lige kunne se nummerpladerne og sådan nogle ting. Ja, her kan I så se, der kommer jeg kørende i min lille Panda. Og så bagved mig, der kører øverstbefalende og hans højre hånd. Ja. Og i den blå varevogn, det er så fodfolket. Det er dem, der håndterer granaten, dem, der har alt udstyret i bilen. Ja. Og meget professionelt. Og sikkert udstyr. Ja, det er det, der så sker nu, det er, at de står og kigger, hvad det er, de har med at gøre. Ja. Og vi var faktisk ret overrasket over, at der var det en eller to af dem, de har aldrig set sådan en granat før. Ja, det er jo 2 af dem. Ja. Så det er jo ikke noget, de render på hver dag. De har så noget så smart som et røntgenapparat med i varevognen. Det var fandme fedt. Det var rigtig fedt, og det var super lækkert at kigge på. Den kan simpelthen tage et billede inde i et tværsnit af granaten. Det de så kiggede efter, det var så, om den var armeret eller armet, eller om der sad den her, der ligesom skulle aktivere den. Ja. Men de var pisseflink. Altså de var pisseflink, mega professionelle. Og super, altså de kom hen og fortalte alt, hvad de lavede og hvad de havde foretaget sig, og helt ned i detaljerne. Helt ned i detaljer, ja, og vi fik, altså som I kan se på billedet, så fik vi jo lov til at tage et billede af deres skærm. Det var alt for nu. Tak for nu. Følg med. Se vores næste videoer. Ja, der vil være alt fra magnetfiskeri til tips og tricks. Anmeldelser af forskellige udstyr. Vi har været så heldige at få lov til at låne sådan en ROV, hedder de. Ja, undervandsdrone. Som vi også vil lave en anmeldelse af. Ja. Vi har nogle forskellige events, der kommer. Ja. Vi skal... Naturens dag nede på Danfoss, eller bare på Universe hedder det jo nu. Ja. Den 9. september, så hvis du skal noget, kom derned, få en snak. Treasure Hunter kommer. Vi skal dele plads med dem. Så der kommer til at ske ting og sager. Vi arbejder lidt på at få en kendt magnetfisker fra Holland og lave en aftale med ham og få ham op og besøge os. Så hvis I synes godt om den her video, og vil se noget mere, så tryk like og subscribe, og så kommer der helt sikkert en masse mere spændende ting. Der vil løbende komme videoer op. Yes. Det var alt for nu. Hej! Adios.